spændende. Hold din titties. Jeg holder min titties. Ja. Nå, hvad sagde Lene? Lene sagde, at hun var en sund og dejlig pige. Ja. Og hvad har hun vokset siden? Sidst hun vokset? Hun vejer 3-4 cm. Ja, 3-4 cm. Hun er 58 cm nu. Ja. 7-58. Ja, og hun vejer 43-50. Og sidst vi vejede hende, vejede hun 39-50. Ja. Så det vil sige 400 gram er hun taget på. Ja. Godt gået, mor. Yay. Nå, vi er jo, som I kan se, tilbage i lejligheden i København. Nu skal vi ud og fejres Sonjas 1 måneds fødselsdag. Det er faktisk ikke noget, vi har gjort med Nova. Jeg tror ikke, at vi har tænkt over det. Jeg tror, jeg ville have lagt et billede op, men jeg kom fra det, fordi jeg sidder her. Ja. Så den tager vi spiritually. Jeg har ikke råd til det, efter jeg købte den der barselsgave til hende, så jeg har ikke råd til at invitere venner på besøg. Nå, men vi skal afsted. Min mor er buddhist. Ja. Så er vi vikær. Det er bare blandet. Ja, en buddhist. Jeg tror, der er 25 grader lige nu. Vi har det alle sammen rimelig kogt. Især ungerne. Så er der stået 31 grader. 31 grader i dag? Ja. Shit. Hun har også bare helt knubret. Ja, den er nemlig lidt så ligger med en måned. En måned, Sonja. En måned. En måned. Og meget større. Meget større. Det er for varmt lige nu. Det er for varmt. Så vander I til... Det vinter. Men det er pænt. Vil du præsentere maden til mine venner på YouTube? YouTube, ja. Ja. Hvad er det? Det er sashiu. Sashiu, som er svinekød. Svinekød, ja. Og så får vi herover. Hvad får vi herover? Den er manbao. Manbao hedder det, ja. Det er ligesom boy. Ligesom brød, altså bolle. En sød bolle. Ja, en sød bolle. Ja. Det kan godt være, at det for jer ser lidt specielt ud, ikke? Men... Det smager awesome! Hej Sonja! Tjellikke med 1 måneds fødselsdag. Din lille chicke. Hej hej. Hej hej. Det ligger du godt. Men skal det lines op? Hvad siger du godt? Kan du godt forklare, hvad der er? Ja, selvfølgelig. Det her, det hedder bandbær. Bandbær, okay. Ja, det runde her, det er bandbær. Og det her, det er... Du skal tænke på, det er ligesom tv-show. Okay. TV-show, eller? Nej, okay. Velkommen til. Okay. Velkommen til. Ja. 3, 2. Hej, lille fisk. Kunne du lugte at komme med? Hej. Ja. Velkommen til. I dag fejrer vi hans lille baby. Sonja. En måned. Sonja, hun hedder Sonja. Yes. Så har og hvad hedder de program? Kitchen. Mads Kitchen. Det hedder de program. Ja, det hedder Mads Kitchen. Okay. Yes. Og hvem har du her på din flotte datter herovre? Det er min smukke datter nummer 2. Og hvad er det for en sviger? Det er min handsome svigersøn. Yes. Kan han tjene penge? Tjener penge? Ja, han tjener penge. Okay, fint. Ja. Så videre med ham. Ja, okay. Yes. Okay. Og det er min smukke nervøer. Yes. Ja. Den. Det er hans datter, og fejrer vi i dag. Det er Sonja. Ja. Og hvem er paparazzi ham? Det er ham der. Han er den største. Ja, det er største. Paparazzi. Paparazzi, ja. Paparazzi. Ja. Ja. Ankerbånd. Han er Ankerbånd. Yes. Ja, det er Ankerbånd. Og hende her, den flotte. Den smukke kone til ham. Ja. Hun hedder Frederikke. Frederik. Det er Sonja. Sonja. Og hvem er hende der bagved? Den smukkeste? Den smukkeste Alona. Ja. Og hvad hedder det? Nova. Yes. Ja, ja. Men til det vigtige mad. Ja, det er vigtigt. Hvad har vi her? Det her, det hele bag. Bag? Ja, det danske, det siger, det er bag. Okay. Ja. Og hvad er det kød? Der er noget specielt med kød? Det er sashiu. Sashiu? Ja, sashiu. Det er meget specielt. Meget specielt. Den har sådan en rød farve, det er meget specielt. Ja. Jeg skal sige, hvad noget kød der er. Det er svinekød. Svinekød, okay. Ja. Tak. Nå, og så er der koriander i, og forslag. Åh, ja, det skal jeg forklare også. Ja, bare sig hurtigt. Der er forslag og koriander, og så klapper vi sammen, og så spiser man sådan. Yes. Den gemmer vi til dig. Så hvad er det her? Hvad er det her med? Hvad er det hvide? Det er bandbæv. Bandbæv? Ja. Hvad er det lavet af? Det laver af rismel. Rismel? Ja, rismel. Og det her? Ja. Traditional Vietnamese.
Det er munkebøn. Munkebøn? Ja, og dem der, det orange, det er tørre rejer. Tørre rejer? Okay, ja. Okay. Og så dem her, det er dem der, det hedder bangun. Det er godt, ikke også? Ja. Yes. Det er bangun, der indbakker inde det svinde køre. Okay. Og også og tørre champignon. Yes. Og det her, det hele jarlore på vietnamesisk. Hvad er det? Det er sådan en vietnamesisk pølse, ikke også? Yes. Yes. Det er der danske pølser. Danske pølser? Okay. Ja. Men det er vietnamesisk. Og vietnamesisk, det hele jarlore. Yes. Ja. Jamen, tak og spiser for det. Man sammen med med grøntsager her. Salat og agurk og bønnespir. Yes. Og så med nødmam. Det er vigtigt, det skal have det her. Nødmam. Og hvad? Det er fiskesøje. Key ingredient, det er fiskesauce. Hvad? Fiskesøje? Fiskesauce. Ja, fiskesauce. Yes. Med chili. Okay, tak skal du have. Du tak fordi du kom forbi. Og nu skal vi spise. Ja. Yes. Skal du give shout-out til dem? Nej, de er ikke så seje til det. Ej, nej. Hvad med dig, Lukas? Har du nogen, der skal give shout-out til? Nej, shout-out til Lukas, Storm, Werner. Hvad hedder jeres skatecrew? SO Skaters. Det er også på Instagram. SO Skaters. Ja. Instagram. Check it out. Hvem har I Instagram? Yay. Vent, har du fået lov af mor? Vi ses. Tak hjemme. Det er snart sengetid. Yeah. Vi er lidt bange for, at hun skriger, når hun skal i skolen. Hej. Tak for invitationen. Ja, hej.